For første gang i mere end 20 år kan dronning Margrethe nu gå rundt i disse nyrestaurerede sale på Christian 7. Palæ på Amalienborg. Efter 25 år kan dronningen fra sit eget palæ nu atter se over på en bygning, der hævder sig som Amalienborgs flotteste og mest overdådigt udsmykkede palæ. Jeg har jo overtog drømmen allerede som ung, og da jeg blev dronning, så blev det jo mit ansvar, at huset engang kom til at se ordentligt ud. Så da man kom fra bygningsstyrelsens side og sagde, at nu ville man gerne gå i gang, så var jeg meget glad. Og da man oven i købet fortalte, at man havde planer om at genskabe vestibulen, hvis jeg mente, det var en god idé. Og det var som at få både julegaver og fødselsdagsgave på én gang. Efter en restaurering, der er straks over næsten halvdelen af dronning Margrethes liv, står Christian 7. Palæ igen i en stand, som da det blev indviet i 1754. Sådan har millioner af danskere og dronning Margrethe oplevet Christian 7. Palæ i årtier frem til nu. Her er det billeder fra 1973. Kom man ind på gange og trapper bagved, og så havde det unægteligt sine mangler. Blandt andet sådan noget med, at man havde sat elektriciteten ind i en gang i tidligt i dette århundrede, eller omkring i slutningen af forrige århundrede, i sådan et par omgange. Og det betyder jo, at så satte man jo ledningerne, så løb de med klemlister under loftet, og så gik de i sådan nogle blikrør ned ad panelerne. Det så temmelig regeligt ud. Hvad vi har taget af cementreparationer på palæet her, det lader sig næsten ikke beskrive. Kjeld Jensen og jeg tog faktisk, på en dag tog vi 2 tons cement af facaderne med hænderne. Det fyldte en hel container. Det er formentlig Danmarks historiens længste restaureringsprojekt, der nu er slut. Konservatorer kæmper her for at genfinde de oprindelige farvesætninger. Her smedes nye specialfremstillede lysekroner til vestibulen. På Amalienborgs eget malerværksted holder man nøje øje med de mange møbler, der skal igennem håndværkernes hænder. Vi noterer ned, hvilken arbejdsgang vi bruger, hvilke processer vi bruger, hvad vi maler med, hvad vi renser med, for at vi hele tiden kan finde tilbage til det. Udskiftningen af sandstensfacaden, der blev forberedt i 1970'erne, var første synlige tegn på, at noget var i gang. Hver eneste blok udhugges ud fra gipsafstøbninger af de oprindelige figurer. Der overføres hundredvis af målepunkter, for at stenhuggeren kan kontrollere, at han følger den oprindelige form. Men længe inden stenhuggerne gik i gang, var kongefamilien i tankerne i færd med at forberede restaureringen. Originalerne til disse gardiner fandt dronning Ingrid i slutningen af 40'erne på Badstueslottet ved Frederiksborg Slot. Jeg kan huske at den historie, og hvor spændende min mor fik det til at lyde, at de var fundet. Og da vi så skulle i gang med palæet, så gik jeg til min mor og sagde, jeg ved, at du har de gardiner liggende, skal vi se på dem? Og det synes min mor var meget spændende, at det kunne lade sig gøre, at man ville prøve på at gøre noget med dem. Så fik vi dem ud, så viste jeg dem til Hanne Råby Magle, kunsthistorikeren, som yderligere kunne bekræfte, at der var ingen tvivl. Det var virkelig gardinerne fra palæet her. Og de var broderet i en teknik, som hedder chenillebroderi. Det vil sige, at selve tråden er ligesom en fløjelsagtig, som en lille bitte silkeblød flaskebørste, kunne man sige. Eller piberenser. Og det er en meget vanskelig teknik at brodere med. Jeg ville i hvert fald slet ikke kunne. I dag er det næsten ikke til at tro, men egentlig var Amalienborg slet ikke bygget til konger og dronninger, da den danske arkitekt Eigtved skabte Amalienborg i 1750'erne til 4 adelsfamilier. Samtlige regninger fra byggeriet af Christian 7. Palæ eksisterer den dag i dag, og det viser, at det var en dyr spøj også dengang. Så dyr, at budgettet på 60.000 rigsdaler langt fra holdt stik. Vi kan jo se af regnskabsbogen her,
at i 1756 var den op på at have kostet 110.000. Og det er før, der er købt møbler og indrettet eller noget som helst. Så det er vel gået med den byggesag, som det plejer at gå. Da kongefamiliens daværende domicil, Christiansborg, brændte i 1794, rykkede adelen ud fra Amalienborg for at give plads til kongefamilien. Under restaureringen har håndværkerne i en vis udstrækning kunne bygge videre på den oprindelige indretning eller spor derfra. Det gælder eksempelvis farven på disse paneler. Ja, men det er den oprindelige farve, så godt som i hvert fald, som man fandt. Og det synes jeg er spændende, fordi det er så uventet, at det har så mørk en grå tone. Men ideen er naturligvis, at rummet har en kølig strenghed, inden man kommer op til den overdåde i Riddersal og de andre salonger. Men andre steder, som for eksempel her, hvor der har skulle vælges tæpper og tapeter, har dronningen haft en central rolle. Det gælder også i valg af møbler, betræk og gardiner. For Riddersalens vedkommende, helt naturligt, der er det alt sammen på salens præmisser, først og fremmest. I nogle af de andre salonger, der har jeg syntes, at der skulle man ikke skele så meget til, hvordan man har gjort i 1700-tallet. Man siger, at dette er jo ikke en museum. Dette er et hus, som bruges af kongefamilien som repræsentation, som vi også er glade for at vise udadtil. Men det skal alligevel have et præg af. Jeg kan godt lide, at når vi har officielle gæster, at de føler, at de er gæster hos os. Hos stenhuggerne i Rødvad er man i efteråret 1995 efter 13 års uafbrudt hugning ved at kunne se enden på arbejdet. Tusindvis af sandstensmoduler er sendt til Amalienborg. Enkelte har det taget op mod 1 år at hugge. Det er ikke noget, man kan sige, at der er færdigt til weekend. Det kan man ikke satse på. Hvordan har du med det? Det har jeg det egentlig meget godt med, og nogle gange kan det godt være lidt irriterende. Men der kan man altså så gå fra i en uge eller 14 dage og hugge nogle profiler eller hugge noget andet arbejde. Fordi altså en opgave, der var 1 år, den vil man løbe sur i på et eller andet tidspunkt. Hvordan ser det ud? Det ser da godt ud. Ja, der er sådan lidt plads der. Jamen, det er noget, vi har gemt til sammenhugning, til når den sidder inde på bygningen. Så har vi ladet lidt stå her, så vi kan hugge ind, så det kommer til at følge sig. Så det sker inde på Amalienborg? Ja, så hugger vi det sammen der. Inde på Amalienborg er man ved at have malerierne klar til palæets billedgalleri, som efter 150 års fravær nu genskabes. Ud af de 38 malerier, som nu hænges op, har de 19 hængt i Christian 7's tid. Nå ja, men så er det jo også godt nok. Det er nærmest bare fordi... Malerierne er genfundet hos kongefamilien og på museer. Det er jo først kommet til at se ud, som det gør nu her de aller sidste par dage, fordi rummet er det gamle galleri, men havde faktisk kun 2 store billeder hængende her for et halvt år siden, hvor dronningen spurgte mig, hvad jeg ville foreslå, at man gjorde ved rummet her. Og der har jeg fundet i kilderne en plan med en meget omhyggelig beskrivelse af, hvordan galleriet så ud dengang. Og det var så mit udgangspunkt, hvor jeg foreslog dronning Margrethe, at vi prøvede at genskabe Christian den 7. og Frederik den 6. billedgalleri. Da dronning Margrethe kom hjem fra skiferie i marts, stod billedgalleriet næsten færdigt. Jeg styrtede herover for at se, hvor langt de var kommet. Det er faktisk helt rigtigt. Og det var jo fantastisk at komme ind i rummet og se det med billederne på væggene. Der var jo på det tidspunkt hverken tæpper eller møbler eller gardiner. Så resten, det var man have inde i hovedet. Nogle af Deres Majestæts andre kreative opgaver, der har man jo mere frie rammer. Hvordan er det at deltage i sådan et projekt her? Jo, men altså, jeg har faktisk altid synes det var spændende at lade fantasien udfolde sig i en ramme. Det er en kæmpe fordel.
at man har noget, man skal gå ud fra. Jeg har faktisk næsten altid arbejdet ud fra, at der var noget, man skulle gå ud fra. Men til teatret er det jo ikke bare scenens muligheder, men det er jo også en tradition og ballettens historie og den periode, den er blevet til på, som betinger noget af det, man gør. Og hvis jeg er blevet bedt om, eller hvis jeg har tegnet til kirketekstiler, det er jo også en ramme i allerhøjeste grad. Både funktion og rent fysisk ramme. Så det er i en vis forstand, at det er noget af det samme her. Man udfolder sin glæde ved at arbejde med farver og former og materialer. Rosen hedder rummet her. Her mødtes i sin tid de mere betydningsfulde medlemmer af hoffet. Hvad der blev sagt under Rosen, måtte ingensinde komme ud til offentligheden. Salen havde imidlertid forud for restaureringen ikke været brugt i mange år. Det blev faktisk kun brugt til at stille ekstra borde og stole op i, fordi det var ikke særlig pænt, og det lå dengang upraktisk i forhold til resten af husets brug. Og så tror jeg, det var mor, der sagde, jamen, jeg har så tit tænkt på, om man nu kunne have samlet hele Flora Danica et sted, eller i hvert fald det meste af det, og vise det i sin helhed. Ud af det danske pragtstels oprindeligt 1800 dele rummer salen i dag et par hundrede eksempler. Flora Danica blev i sin tid produceret som gave for at imponere den russiske kejserinde, Katarina II. Kejserinden, hvis portræt hænger i en af nabosalene, døde imidlertid inden stellet var færdigt, så i stedet forblev det i Danmark. Vi havde lavet en løs, eller skal vi sige, en grundplan om, hvordan de forskellige ting kunne udstilles. Konsollerne var sat op efter den plan, vi havde lagt. De var skruet fast, og så skulle vi, så skal man jo altså, det vil sige, at de store ting, som terriner og glaskummer og disse kunstige blomsteropsatser, de havde fået deres plads. Men alt det andet, tallerkenerne og sådan noget, det vidste vi nogenlunde, hvad vi gerne ville. Men før man har det oppe, eller holder det op mod væggen, så kan man ikke sige med sikkerhed. Så der var 2 snedkere, der stod på stiger, og vi andre var også op og ned af stigerne for at se, om det nu var rigtigt. Og lidt den ene vej, lidt den anden vej. December 1995. De sidste partier til sandstensfacaden er ved at være på plads. Billedhugger Erik Erlandsen har et særligt øje til dette parti, og det har sin årsag. De var forfærdeligt ødelagte, og med vældige forvidringsområder i maverne, og hovederne var næsten væk, og sådan underben som det derovre manglede, og hænderne var bortætte, og det var lidt af en grusbunke. Så da der skulle laves skibsmodeller i 70'erne, måtte Erik Erlandsens børn hjælpe til. Ja, de passede aldeles storartet. De havde faktisk den rigtige alder, og lagde de bløde former til, som jeg så lånte af dem. Større hovedbrud gav det at reetablere den oprindelige indgang og vestibyle, som allerede i 1796 blev sløjfet. Trods adskillige års søgen har historikerne aldrig kunnet finde en byggetegning. Der var bare en niche på bagvæggen, som man så halvdelen af i stueetagen og halvdelen af nede i kælderen. Ellers var alt væk. Og hvad vi havde, ja, det var for eksempel her i den danske Vitruvius, som Ture udgav i 1759. Der har vi en plan. Og her har du stueplanen, og midt i stueplanen har du en lille plan over, hvordan vestibylen så ud. Og som du kan se, så er den kun 2 gange 3 cm. Og det er det eneste, du havde? Og det var det eneste, vi havde. Men en del af gåden blev løst på Bregentved. Her flyttede Moltke-familien, som i sin tid ejede palæet, hen efter at have solgt til kongefamilien. Og de gamle regninger flyttede med. Det er stenhuggermester Fortlings slutregning på marmorarbejdet til vestibylen, hvor han simpelthen opremser nøjagtigt, hvad han har lavet, og i hvilken tilstand det var, om det var poleret eller slebet eller hugget som sandsten eller hvad det nu var. Og det er jo klart, det er endnu bedre end kontrakten, fordi i kontrakten kunne man forvente, at der måske så var sket nogle ændringer hen ad vejen. Men her, det er det, han fik penge for. Og med denne viden var arkitekterne klar til at gå videre. Alt blev genopbygget fra grunden.
Andromeda-savnfiguren her blev genfundet på Fyn. Nu ankommer hun i kopi atter på sin rette plads. Andetsteds er kunstneren Torben Hardenberg ved at lægge sidste hånd på nye kandelabre til vestibylen. Ja, hvordan har du bestemt dig for udformningen af de her stager? Vi starter jo med at se tegningerne, selvom der ikke er mange af dem. Det dominerende i rummet er Andromeda, og så er rummet jo sådan smukt hvælvet, og absolut har en feminin udstråling, synes jeg. Og det vil jeg gerne skubbe lidt i den retning. Og derfor har jeg valgt at illustrere havet med de her bølgelignende effekter. På dronning Margrethes fødselsdag 16. april kunne den oprindelige indgang atter benyttes efter mere end 200 års lukning. Så hvad skal vi sige, ændret lidt på historien. Hvorfor nu det? I betragtning af, at vestibylen er helt genskabt, det vil sige, at der faktisk ikke i rummet næsten er noget som helst, der stammer fra den oprindelige vestibyle, så synes vi, at det var morsomt at lægge et lille, jeg plejer at kalde det et lille fodtrin i smøret, fra vores egen tid. Og derfor bad prinsen Erik billedhuggeren Bjørn Nørgaard om at lave en indlæg til gulvet herinde i vestibylen, hvor vi ligesom sagde, det gjorde vi på vores tid, og det var os, der var med til det. På dronningens fødselsdag benyttede kongefamilien lejligheden til at indridse signaturer i vestibylens vinduesparti, ligesom det er tradition på Fredensborg. Jeg vil gerne sige min meget personlige tak for den indsats, der er blevet ydet. For den imødekommende, jeg har mødt personligt. Det har givet mig en kæmpe glæde i disse år. Og nu kan vi så sige velkommen i Christian Fyns i Moltkes gamle palæ. Og samtidig vil jeg sige, mor, jeg har glædet mig til at kunne vise dig den hus, som vi har talt om så mange gange. Gæsterne til indvielsesfesten kunne også benytte en elevator. Denne nytilkomling skyldes en beslutning hos dronning Margrethe, som trods protester fra Fredningsstyrelsen og arkitekter følte, at hun var nødt til at tage hensyn til nutidens krav. Det er jo ikke nemt at sætte noget ind i et hus af denne beskaffenhed. Og jeg følte, at det var meget vigtigt, at der kom en elevator, fordi man kan have gangbesværede gæster, og er der boende gæster i huset, så er der meget langt og højt op til mezzaninen. Ikke mindst, hvis man skal op med kufferter. Og der er ikke så forfærdelig mange steder, hvor man kan sætte en elevator ind i dette hus. Og jeg er meget glad for, at det kunne lade sig gøre, at vi satte det ind lige her, fordi her synes jeg, at den opfylder både missionen som personelevator og til en vis grad også bagageelevator. Blandt gæsterne til dronningens fødselsdag var Grev Moltke, som er tip-oldebarn af den Adam Moltke, som i sin tid bekostede palæet. Hvordan var det at komme ind og gense fordomspragt? Det var da en skøn oplevelse. Det er da dejligt at se, at det blev gjort så flot og smukt. Gamle huse har mere end bare det at være interessante og gamle. De har en eller anden, ja, det lyder måske fjollet at sige, men de har en form for sjæl. Og man synes, man på en eller anden måde er med til, at det er virkelig lidt som en stakkels forkommen hund, hvor man er med til at gøre den varm og gøre den ren og kæmme pelsen på den og tage borene ud af ørerne på den og sådan noget. Sådan føler man lidt over for et smukt gammelt hus, at man får det plejet og passet, og man bilder sig jo ind, at huset trives ved det også i sig selv. Altså ikke bare, at det selvfølgelig bliver en sundere og bedre bygning.
Men at det ligesom bliver glad. Det, vi synes nærmest, det lovede med halen, tror jeg. Kan dronningen huske deres følelse første gang, de sådan så, at nu var der noget på vej, nu var det begyndt at komme op? Ja, det var som både juleaften og fødselsdag, hver gang der var sket noget nyt herovre. Jeg har jo fulgt det meget tæt på, lige siden man gik i gang med at bryde skillevæggene ned i stueetagen for at genskabe vestibylen. Jeg er kommet herover i begyndelsen måske en gang om måneden, efterhånden mindst en gang om ugen, og til sidst så var jeg her i mange timer hver dag, da vi skulle gøre det klar til den 16. april. Så det bliver som et barn. Det hævdes, at der blev knippet en tåre. Er det korrekt? Jeg tror, vi alle sammen var lige ved at tude, da det faktisk stod færdigt, og vi holdt indvielse. Lad os slutte historien hos de vægtere, der skal bringe kongefamilien og Amalienborg trygt ind i næste årtusinde. Fælde 48, kom ind. I den nyindrettede vagtcentral i palæets kælder våger sikkerhedspersonale døgnet rundt. I en gammel lade mellem Roskilde og Ringsted har nogle af stenblokkene fra den oprindelige sandstensfacade fået et sidste hvilested. De gamle sandsten skal benyttes som kildemateriale og inspiration, når dronningens palæ en gang i næste årtusinde igen skal have et eftersyn. Eftertidens håndværkere får dermed det bedste grundlag for at tage godt imod et af Europas smukkeste bygningsværker.